Hvilken ungdomsuddannelse skal jeg vælge? Hvert år står tusinder af elever og deres forældre over for dette svære, men vigtige spørgsmål. Når du er færdig med folkeskolen, kan du vælge mellem flere forskellige ungdomsuddannelser. De fleste unge vælger i dag de gymnasiale uddannelser, der fører til, at den unge læser videre på f.eks. universiteter, handelshøjskoler eller lærerseminarer. En anden type ungdomsuddannelse er erhvervsuddannelserne. Med sådan en i bagagen kan du enten gå direkte ud og få et faglært job, eller du kan vælge at læse videre på en videregående uddannelse. I denne film inviterer vi jer indenfor i erhvervsuddannelsernes verden. I skal møde Amalie og Emil og høre, hvorfor de valgte en erhvervsuddannelse. En erhvervsuddannelse? Det er sgu et godt spørgsmål. Er det dem, man skal være tømmer, snedker eller sådan noget? Ja, det vil jeg også sige. Ja. Altså, en uddannelse, som bare 2-2,5 år. Det er i hvert fald lidt under en universitetsuddannelse. Det er det, der er nemmere end en universitetsuddannelse. Det er jo en uddannelse, hvor det kan jeg sgu ikke svare på. Det er jo meget akademisk, det hele og sådan noget. Hvor der ikke er særlig mange, der har de der erhvervsuddannelser. Mange mennesker ved ikke nok om erhvervsuddannelser, og der er mange myter knyttet hertil. Erhvervsuddannelse er en fælles betegnelse for en lang række uddannelser, der stiler mod meget forskellige jobs. Der er 107 erhvervsuddannelser, og de fleste varer 3-4 år. Du kan blive flymekaniker, socioassistent, eventkoordinator, tømrer, mediegrafiker, konditor, økonomiassistent, industritekniker, eller du kan blive salgsassistent, som Amalie her. Hun er i gang med en 4-årig uddannelse, der består af 2-årigt skoleforløb, efterfulgt af 2 år i praktik. Amalie er netop nu i gang med første år i praktikken i brudebutikken Luca Bright. Vores viden omkring erhvervsuddannelser var egentlig ikke ret stor, før beslutningen skulle tages omkring videreuddannelse af Amalie fra folkeskolen. Den var nok lidt bredere omkring, hvad et gymnasie var, fordi det er ligesom det, man de fleste vælger, både ens egen skolegang, men også venner og bekendtes børn har valgt gymnasiet. De sider af uddannelsen, som tiltalte mig, det var klart at få en kompetenceudvikling inden for salg, inden for økonomi og forretningsforståelse og få opbygget de sociale kompetencer. Jeg har jo stået i butik hele mit liv, og jeg ved, det er det, jeg gerne vil. Så der er ikke nogen grund til at tage gymnasie. Der er ikke nogen grund til at sidde 3 år og læse en masse bøger. Hellere læse 2 år, og så komme videre og komme ud og lave det, jeg gerne vil lave. Emil læser til industritekniker og er på et såkaldt EUX-forløb. Her bliver han både faglært og får en gymnasial eksamen. Det betyder, at han ud over erhvervsuddannelsen som industritekniker også får en studiekompetence, så han kan læse videre, eksempelvis på universitetet. Jeg har altid været forholdsvis god i skolen, men jeg er ret sikker på, at jeg bliver træt af at hele tiden have de her boglige fag. Altså matematik dag ud af dagen, altså, der synes jeg det er fedt, at man varierer det. Og udover det, så er jeg også god med mine hænder, så jeg kan godt lide at bruge hænderne til et eller andet rent praktisk. Her der er eksplosionen, og så har vi udstødningen af den blå gas. Okay. Min største, hun har læst på den almindelige gymnasie, og min lille også tænkt sig at læse på det almindelige gymnasie, så jeg tror faktisk, min mor har det. Det er fedt med, at jeg ikke ligesom bare fuldt strømme og tog gymnasiet. Så vi var selvfølgelig på gymnasiet og kiggede, men jeg tror, det var en mulighed, han selv valgte fra lynhurtigt, fordi der skal simpelthen nu at ske lidt mere. Han skal kunne bruge sine hænder og se, at der kommer noget ud af det. Så den der veksling, det er lige Emil. Den typiske bekymring hos forældre er jo, om det, man nu går i gang med, det er også, er det rigtige for ens unge, og om det er fremtidssikret. Og der er det jo blevet myten, at hvis man får en studentereksamen, så er man fremtidssikret. Virkeligheden er jo, at det er man jo ikke, medmindre man læser videre. Ellers er man sådan set bare ufaglært. Der kan vi jo med vores erhvervsuddannelse tilbyde den unge, at de dels får en kompetence til at gå ud og få et job, og der er meget høj beskæftigelsesgrad for dem, der er nyuddannede. Og samtidig med det, så kan vi give dem muligheden for, at de også kan læse videre senere hen i livet. Og så må man sige, så har man fået det hele. Og så kan man tale om, at uddannelsen er fremtidssikret. Alle elever begynder på et grundforløb, som giver dem almene og brede erhvervsfaglige kompetencer. Grundforløbet giver også eleverne tid og grundlag for at kunne træffe det endelige valg af erhvervsuddannelsesretning. Og uanset hvilken retning eleverne vælger, skal de både igennem længere skoleforløb og i praktik i virksomheder. Fra august 2015 er erhvervsuddannelserne opdelt i 4 hovedlinjer. Omsorg, sundhed og pædagogik. Kontor, handel og forretningsservice. Fødevare, jordbrug og oplevelser. Teknologi, byggeri og transport.
Amalies første år i praktikken har givet hende masser af kontakt til kunder og givet indblik i, hvordan en virksomhed drives. Du kommer ud og ser, hvordan det virkelige liv er, har noget med mennesker at gøre, og du oplever det rigtige arbejdsmarked, i stedet for at du bare bliver smidt ud i det, efter du er færdig med din uddannelse. Den person, jeg ser i Amalie, når man kommer ind og besøger hende inde i den butik, det er en Amalie, som trives og som går ind og tager stafetten og har førertrøjen på. Man udvikler sig rigtig meget, og man lærer ligesom at tro på dig selv. Nu handler det ikke om, hvordan du skal gøre og hvad der står i bøgerne, men det handler om, hvordan du gør det. Man bliver da enormt stolt som forælder, når man ser, at ens børn udvikler sig, og man kan se, at de har taget det rigtige valg, og de blomstrer, og de er engageret i deres uddannelse. Emil har i sit praktikforløb været ansat i virksomheden Welltech, der producerer højt specialiseret udstyr til olie- og gasindustrien. Han tager meget med sig fra praktikforløbet. Man kan godt føle lidt hver dag på en virksomhed, den eksamen, fordi du skal yde dit bedste hver dag. Altså det, du laver, det skal bruges til noget. Det er ikke ligesom at få en opgave på gymnasiet, hvor du skal lave den, fordi du skal gøre din lærer glad. Her der laver man det, fordi det skal bruges til noget. Det bliver givet et stort ansvar. Altså, lige pludselig er en vigtig del af noget, og det udvikler dig rigtig, rigtig meget socialt. Og ja, på mange andre punkter også, man bliver meget mere moden og meget mere ansvarsbevidst. Jamen det, vi tilbyder de unge, det er jo en ungdomsuddannelse nu, hvor vi kobler teori og praktik. Man kobler skole og ophold i virksomhederne, og på skolen så er undervisningen tilrettelagt sådan, så at man får et konkret produkt ud af det, man laver. Vi lærer ikke matematik for at lære matematik. Vi lærer matematik, fordi man skal bruge det til en konkret opgave. Og det er stærkt motiverende for de unge, og også en god pædagogisk måde at arbejde på, at man kan se, hvad det er, man skal. Det er folk, der ikke har lyst til at læse særlig meget. De vil gøre det kort og godt. Folk, der sådan gerne vil bruge hænderne, tænker jeg. Altså, det er nok dem, som ikke læser så meget derhjemme, og ikke altså, gerne have skolen overstået hurtigt. Ja, det er nok mere sådan nogle typer, der tager sådan nogle erhvervsuddannelser. Det er jo ikke en uddannelse, man tager med venstre hånd. Man skal have et højt ambitionsniveau. Man skal virkelig ville det. Det har overrasket mig rigtig meget, at vi har så mange lektier for, som vi har. Jeg synes, at den mængde, som Emil han har skulle læse på skolen, har været stor. Det har været nogle rigtig store opgaver, han har skulle lave. Og der har også været meget, der har skulle læses på rigtig, rigtig kort tid. Vi snakker det om det også noget, men vi kan jo ikke rigtig hjælpe ham med hans lektier, fordi også det, han skal læse, det er, det er nok ikke lige... Udover det niveau, vi er på. Ja. Ambitionsniveauet på en erhvervsuddannelse er højt, fordi de går meget målrettet efter, hvad det er, du skal lave. De har nogle fag, som er meget vigtige inden for den uddannelse, du skal så have efterfølgende. 10 millioner kroner til en bygning, så bliver den afskrevet over de næste 10 år. Okay. Og den kan man sige, den afviger heller ikke rigtigt fra sidste år. Men der har de da til mere. En oplevelse af det faglige og det boglige niveau i den her uddannelse er positiv. Jeg synes, det ligger højt, og der ligger et kæmpe potentiale i det her, når du har gennemgået den her uddannelse, i egentlig at kunne bruge det videre. Fremtidsmulighederne for de erhvervsuddannede, der må man jo sige, at der er mangel på faglært arbejdskraft allerede nu. Det kan godt være, at vi stadigvæk taler om krise, men inden for en række fag, der er krisen begyndt at være, at vi faktisk mangler kvalificeret arbejdskraft med en faglært baggrund. Jamen, jeg vil gerne bruge uddannelsen til at på et tidspunkt blive selvstændig. Have mit eget og vise, hvad jeg kan. Og det synes jeg, at skolen og min elevplads har hjulpet mig rigtig meget i gang til at vise, hvordan man skal gøre og drive en butik. Hun har udviklet sig en form for lederskabstype gennem sin uddannelse også, hvor hun godt kan lide de ting, det hører med, og tage et ansvar, og måske også endda et overordnet ansvar. I forbindelse med den uddannelse har hun fået nogle redskaber, der gør, at det er den vej, hun kan gå. Min drøm er at læse videoingeniør, og min uddannelse den giver rigtig godt grundlag for det, i form af, at jeg har det teoretiske og det praktiske. Så jeg har det bedste for begge verdener. Jeg har den her idé om, hvordan tingene fungerer. Altså, det er det, jeg læser som ingeniør, hvordan man laver det. Men jeg ved 100%, hvordan jeg laver det på værkstedet. Altså, jeg har en god idé om, hvordan jeg fabrikerer det. Så jeg ved, hvad der kan lade sig gøre, og hvad der ikke kan lade sig gøre. Han kan jo bruge erhvervsuddannelsen, når han er færdig, til både at læse videre, hvis han vil, den her ingeniørvejen. Men han er jo også klar til at komme ud og så få et rigtigt job, måske i den samme virksomhed, som han nu har haft læreplads, eller i en helt anden virksomhed.
Jeg synes, at forældre skal forholde sig til deres unges uddannelsesvalg aktivt og engageret, fordi det er rigtig vigtigt, at man får valgt rigtigt, og man også får valgt rigtigt første gang. Jeg tror, at det, der er vigtigt, det er, at både forældre og unge kommer ud og afsøger, hvad er det, der faktisk findes af muligheder, og forholder sig åbent til de muligheder, der er. Vi har det jo med at vælge uddannelse efter det, vi lige kender i omegnen, eller det, vi lige har hørt om, eller det, vi har set i tv. Tag den snak med den unge. Hvor ser den unge selv sine talenter? I stedet for at sige, jamen uanset hvad, så skal vi bare over i den gymnasiale skole. Tænk på, hvor talenterne er. Tænk på, hvor er den unges succesmuligheder. Hvor tror vi faktisk, at det her unge menneske har et talent, som kan dyrkes? Det ville vi jo gøre, hvis det var fodbold. Så ville vi jo ikke sætte dem til at spille skak, hvis det var, at de var dygtige til fodbold. Vi holder jo et Danmarksmesterskab i erhvervsuddannelser, Skills. Og der har man jo mulighed for at gå ud og se det ypperste af det ypperste inden for erhvervsuddannelsen. Det er jo simpelthen de dygtigste af de dygtige, der mødes der og konkurrerer om, hvem det så er, der er den allerdygtigste. Og der vil jeg sige, der kan man godt få lidt fugt i øjnene, fordi der er altså nogle fantastiske unge mennesker, som laver nogle fantastiske ting. Så tag ud og oplev det.